Kom nu, du springer ikke fra. Ikke når damen ser på det. Bare jeg var tilbage i mit bur med min spejl og min lille klokke. Bobo her kan ikke flyve. Bare rolig, Blue. Det ligger i din DNA. Og hvis vores fjerløse venner kan det da ikke være svært. Skægt, ikke? Skægt! At flyve er ikke, hvad man tænker heroppe. Det er, hvad man føler herinde. Og når du føler dit hjerte banke, så flyver du! Vi gør det bare. Let og adræt. Løb, let, svæv. Åh, kom nu med dig. Kom nu, Blue, du kan godt. Jeg kan godt. Jeg kan ikke. Er du død? Nej, vi er stadig i live. Fra folkene, der skabte Ice Age-filmerne. Vent nok, Blue. Du flyver. Sådan da. Følte det ikke herinde. Kommer snart i digital 3D.